Fordi hvis alting skal være perfekt, og vi skal være professionelle fra starten, det er der jo ingen, der er. Vi er jo nødt til at øve os i tingene. Vi er jo nødt til at vide, hvad vi får tilbage, når vi gør det her, for eksempel, og sådan nogle ting, ikke? Lige præcis. Altså, nogle gange, så har jeg jo også været inde og snakke med, lad os sige, de voksne virksomheder, de store virksomheder, fordi jeg har hjulpet dem, eller skulle inspirere dem, holde nogle oplæg. Og det er virkelig, virkelig også dejligt at finde ud af og opdage, at de ved faktisk heller ikke altid, hvad de lige skal gøre. De har heller ikke svaret. Men det kan man godt nogle gange tro, fordi det ser så... altså udefra, det ser jo bare så gennemført ud, ikke? Men der er bare rigtig, rigtig mange, der kører den her strategi, der hedder launch and learn. Og det synes jeg bare er rigtig rart at få at vide som lille selvstændig, at det gælder altså for os alle sammen. Vi kan ikke altid regne det ud. Vi kan godt, så er der jo nogen, der har flere for at gennemskue ting, eller har en know-how, som man ikke lige kan købe sig til. Men alle gætter jo et eller andet sted.